Sissel, du har arbejdet med hvor mange år? I 10 år. Så du startede, da du var 16. 16. Strømmestiftelsen, hvad er det? Det er en lille norsk organisation. Ja, det er en organisation i Norge, som samler ind penger og støtter projekter over hele verden. Og deres motto er hjælp til selvhjælp. Du er det mest i den tredje verden, og du har rejst selv, ved jeg. Mange skeptikere, når det handler om indsamling, de er jo så bange for, at deres penge ikke kommer frem. Ja, det er jo trist det da. Men jeg har selv været i Thailand og i Bangladesh, og det er fantastisk at se, se den enorme glæde, som er der nede, og ikke mindst det, virkelig få se, at pengene kommer frem. Det er du garant for. Ja, ja. Fuldstændig. Fællesnævneren for de her projekter, det er jo børn. Nu kan man sige, nu har du fået, eller får børn lidt tættere ind, eller i, på livet, jeg ved ikke, hvad det er. Og jeg ved også godt, Sissel, at du vil ikke tale om det, men nu er det meget påtrængende, kan man sige, ikke? Ja, ved du, hvad det bliver? Nej. Nej. Jeg har jo fundet ud af nogenlunde, hvad det bliver. Ja. Ja. Altså, hvis jeg regner tilbage og tænker på, hvornår det skete, så kan jeg regne ud, at du får, at du skal føde i slutningen af februar, hvad så det? Det er omkring, ikke? Så bliver det enten en vandmand, måske også en fisk. Det er i hvert fald et eller andet vådt. Ja. Og så... Og det gør jo ikke noget. Det er jo også gode børn. Jamen, det er det. Men så læste jeg et horoskop, fordi jeg tænkte, du godt ville vide, hvordan det barn så egentlig blev. Det ved man jo godt med den far, ikke? Undskyld, Eddie. Jeg ved, han er herinde, så du skal ikke være generet. Og der står i det her horoskop, at du vil få et barn, som vil leve under mottoet kan selv, vil selv og vil være god til at bruge mange penge. Så du skal nok ud og turnere lidt. Sissel, i forbindelse med strømmestiftelsen, så har man også noget, der hedder skrik-aktion. Hvad er det? Det er en aktion, som involverer konfirmantene. Mm-hmm. Nu, ikke bare i Norge, men også en del konfirmanter i Sverige. Og det går ut på, det er at de gå ut og sælge adventslys, mm-hmm. og hvor pengene går til barn i Bolivia, Rwanda, AIDS-ramte. Ja, og Uganda. Okay.